Det er jo det med hypnose, at det er jo ligesom sådan et livskørekort. Det er jo op til dig, om du vil fortsætte med at bruge det her livskørekort. Jo mere du bruger kørekortet, jo mere rutineret bliver du faktisk. Det vil sige, at den hypnoseforandring, der kommer til dig, vil du opleve, den bliver mere og mere rutineret. Og det betyder, at ganske kort tid, så har du en forandret adfærd. Derfor har jeg også en personlig samtale, inden at jeg har mine klienter, for jeg skal være sikker på, at de har noget på spil. Jeg skal være sikker på, at de er klar til at ville deres egen forandring. For den eneste, der kan sin forandring, det er klienten selv. Jeg kan hjælpe dem på vej. Men jo mere åben du er, jo mere tillidsfuld du er til processen, jo større forandring vil du opleve. Jeg har jo selv gået igennem det her, og jeg kan da den dag i dag, bare det at sidde her og lave en video, det er da så vildt for mig at kunne sidde med ro på og lave den. Jeg har jo også været i hypnose. Jeg er også i min proces. Og jeg kan fortælle dig, at det er vedvarende. Du kan til enhver tid sige, jeg vil ikke den retning. Jamen, så kan du enten parkere den. Den vil altid ligge der. Det er op til dig, om du vil køre den retning.